Så nu har jeg vist jer lidt, hvordan man regner de her regnestykker ud. Og på side 30, der er nogle regnestykker, I skal arbejde nu. Og se, jeg skal stoppe på side 30. Peter og jeg er til rådighed, hvis nogen skal have hjælp. Nu må godt gå i gang. Skulle du have hjælp til noget? Ja, så er det på side 30. Du skal lige gå i gang med dine opgaver. Nu kan jeg jo godt være rolig. Se. Jamen, kan du gå i gang på side 30? Du er ikke på side 30. Ja. Kunne du finde ud af det? Eller skal du... Det kunne du godt. Super. Kan du slå op på side 30 og gå i gang? Har du en kuglepen? Så må du godt gå i gang. Har du en kuglepen? Nej. Så finder vi en kuglepen til dig. Bum. Nu skal jeg se, hvad der er her. Nej. Du skal ikke til at forstyrre os, Thomas. Skal du have hjælp til regnestykkerne, synes du? Du skal ikke sætte tegne. Nej. Du kan godt finde ud af det? Ja. Okay, så går du bare i gang. Men det går bare godt. Det kan du godt. Amela, det var på side 30. Ja. Jeg kommer lige en 2 sekunder. Nej, Kasper. Nå, er du enig? Jamen, jeg sidder lige og ved at skrive til forældre. Nå, okay. Det der er gang i hende, Amela, der var. Ja. Kan jeg se i en time? Hun forstyrrer Thomas rigtig meget i dag. Ja. Matematik. Ja, det kunne jeg se. Ja. Vi skal næsten gøre noget ved det, tænker jeg. Ikke? Kan tage nogle tiltag. Gør nogle tiltag. Hvad har du tænkt? Jamen, jeg tror, det handler om at skabe nogle andre rammer. Eller måske nogle andre rammer. Men det var da en god idé. Hvad med at putte hende ned i puderummet? Nede i... Ja, okay, det var ikke lige det, jeg mente. Med andre rammer, jeg mener, at vi skal skabe nogle andre rammer i klassen for hende. Altså, så når hun er i det miljø, hun er i. Det er ikke fordi, hun skal flyttes ind i et andet rum. Sådan. Hun vil få noget positivt ud af det. Altså, noget udbytte ud af det, hvis vi skaber andre rammer. Det tror jeg godt, vi kan finde ud af, hvis vi lige arbejder sammen om det. Men jeg ved ikke, om det er noget, I har gjort før, så du kender til det der med andre rammer.